Leute, alles haben euch zu einem Video. Ja, ich habe mich von Marvel. Oh, wie hast du gefragt, wie heute kommen? Ich weiß mal, dem Mai. Ja, dem Mai. So, was an YouTube nicht, da werden den Link beschrieben. Oh, das ist viel aus jetzt ends. Die wie du sogar. Oh, ja, ich kann sie, ja, glaub, das hätte das Geld. Igen. So, noch was. Ja. Das war wurde. Oh, jetzt hängen die, ihr könnt auch wieder einen Enkel Key. Wie wäre es gefällt? Ich bin der Boggeleader. Ja, hast du da irgendeinen Keys? Nein. Oder ja? Aber ich kann gerade wie kriegen wir ihn? Ja, ich krieg da auch einen. Ich weiß nicht, wir waren voll betreten, also sagen wir ihm die, wie haben wir hier vielleicht noch Draht an die Mühle. Jeps. Wer meinst du? 150. Ja, sicher ist. No problem. Tinker war wie vorher. Wie Potter Litter, so. Ja, so. Tinker wie jetzt selbst. Deiner. Ja, wir jumpen am Basso, Mann. Okay, han flügt allerede. Ei. Ei, weg. Ah, no. Ja, okay. Ja, komm, ach. Alle die uns hinter diesem Daumen, da hat der auch schwer voll. Egal, sieh ich den da, Video da, den da, ja, den ich hab mit Pingu Freezer her für... Soll ich vorgås eller i går. Den, du ved, der har taget meget godt imod, der var... Der er en enchanted guy her, og han er god. Han er rigtig god. Jeg dør nu. Åh, nej. Jeg tror lige, jeg går ned, i stedet for. Der er to. Der er tre, jeg er døde. Ja, jeg så godt, du døde. Okay, altså det her. Ja. Ej, det er lige før, man burde optage dig, Rage X, dag. 1, 3... Altså, hvordan kan jeg hele tiden dø? Altså, jeg forstår det ikke. Vi kan også bare tage noget normalt gear her, men hvis vi dør lidt for meget. Oj. Ej, jeg døde sgu også. Jeg kan lige til at have et nyt gear på, så vi ses lidt om lidt. Så er vi simpelthen tilbage, og vi har lige fået et nyt gear på. Så jeg tænker, skal vi ikke tage en random TV den her gang? Den er lidt mere sikker. Ja, så har man en lille, lidt større chance for. Ja, så spawner selvfølgelig det et af de dårligste steder. Nede i ravinen. Ja, det er også. Hvor er du henne i ravinen? Ah, der er nogen der. Der er nogen. For os i ravinen. Ja, bare løb. Åh, det var dig, der. Jeg tror bare, vi går lidt ned bag ved at farme. I hvert fald. Og jeg er blevet indhentet, ja. Okay, han er alene i kamp, vi kan tage ham. Han sidder i kamp, jeg ved. Vi fik ham. Øj, han er fuld i ved. Ja, det er fuld i ved. Jeg holder ham væk, du looter. Jeg tror ikke, der er mere loot. Jeg har over en stack motion for mig. Lol, hvad? Shit, han er fremme meget, man. Jeg kom lige hurtigt cut der, der var lige en af de andre rømme. Hey, der er en med en charme. Ej, jeg døde med 14 gaps. Arrib. Ja, det var altså lidt trist, der er lidt døde. Jeg dræbte ham der igen. Oh, shit, jeg har mange gaps på mig. Hvor mange har du? Jeg har virkelig mange. Okay, jeg er lige kommet ned med nogle mag. Og I lægger mindre den anden til os. Okay, vi får flækket. Du får i hvert fald et par IV'er. Jeg vil gerne lide, at det er purple egentlig. Men altså, jeg har gear til det hernede, så. Ja. Du bare... nej, bare lægge den der chest på hold. Jeg har ikke mere plads. Har du ikke en PV? Oh my. Men der kan man kun gå i, når man ikke er i comfort. Ja, men ja. Ja. Åh, mand. Alle de der... Jeg gider ikke i purple igen, det gider jeg ikke. Og jeg håber i hvert fald, at I synes det godt, der kommer noget Mario op igen, efter jeg har haft en lille pause Mario. Der har bare ikke været nogen mulighed der i julefjorden for optageren. Enten har der været alt for mange nede, eller så har der slet ikke været nogen nede til, at julekalenderen har været der. I hvert fald. Så. Nå, lige nu er der alt for mange nede, mand. Ja, enten er der for mange nede, eller så er der slet ikke nogen nede til, man kan jump. Så ja, det er sådan lidt okay. Det kan godt være lidt irriterende i hvert fald. Så ja, jeg tænker bare lige at tage et tæt gear på, så vi ses, når jeg lige har fået til gear på. Godt, så er vi tilbage, og Spark var lige for fanden har slået ny rekord i at være i live. To minutter har jeg allerede slået. Ja, okay, men jeg tager bare random TV, det... Åh nej. Var det en internal, der var? Men det var det ikke. Kom ned i ravinen, jeg er hernede. Ja, jeg skal også bare. Jamen, der er sådan nogle noobs dernede. Jeg flækker. Hey, der er du. Hey, shit.
Ups. Ups, du slog mig med vilje. Ej, det... Nej. Nu har jeg kun én slag involdt tilbage, for jeg... Ej, der kommer en enchantment. Der kommer to enchantment. Væk, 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 væk. Væk, op her, op her. Ups. Hey, fuck. Skyder du på dem? Bare skyd. Det kan jeg ikke. Høj, så er der en der også. Der er en oppe. Ja, der er lag. Der er lag. Den er drøb. Okay. Okay, okay. Okay, Okay. Okay. Kan du komme op i spawn? Nej, det kan jeg ikke. Jeg tog lige der. Det var lidt... Ja, det... Det var lidt uheldigt. Kom op i spawn, man. Yes. Kom du op i spawn? Brugte du en booster eller noget? Nej. Ej, jeg har også lige fået en booster. Nul. Nice. Og jeg har fået nogle IV-skud. Med devs? Ja, devs 3. Oj, nice. Jeg tænker bare lige, at jeg jumper lidt ind i Chandra Gear her i slutningen. Jeg tror ikke lige, der er den største mulighed for at få lidt flere kills i hvert fald. Da de er jo helt sådan noget af dem, der er nede i hvert fald. Så det kan godt være, at de... Den der booster, er det frem eller tilbage, eller hvordan? Kigger vi i luften, så booster den deroppe. Okay, og hvis jeg kigger henad, booster den mig så henad? Nej, det er sådan, så brugt sådan, hvis du har set folk, der flyver ved spawn nogle gange, ikke? Ja. Jeg ved ikke, det er den, der gør det. Så, ja. Så hvis du kigger op i luften, eller så... Ligesom med den der launchpad, så booster den der op i luften. Den måde. Men okay. Man kan godt se, at du er aktiv, ikke? Ej, hold nu munden, mand. Hvad? Prøv så godt, jeg kan. Okay, man dør bare på tre slag. Nå. What, der var en, der vandt 30.000. What, 30.000? Åh, ja, det er endda ham, der enchanted der. Holy shit, har han ikke nok, efter alt det giver en jumper? Hvor er jeg henne lige nu? Jeg aner ikke, hvor jeg er henne. Og jeg fik en random key. Nice. Okay. Hvor er du henne lige nu? Ude venstre side. Lige nu render jeg rundt i ravinen, og jeg dør så. Ja, jeg kommer ned i ravinen, jeg dør lige der i nummer 1 gear. Og nu hvis easy til at ligge. Skal jeg lige tage sidste sæt, og så kommer jeg ned og lige hjælper? Jo, det gør jeg lige. Jeg tager lige sidste sæt, og så jammer jeg nummer 1 gear fra der i. Så er jeg simpelthen tilbage, og jeg har lige fået sæt gear på i hvert fald. Og hvor er du henne? Jeg er spawn. Ja, okay. Du er så lige kommet op, det kan jeg godt se. Men, lad os lige... Se om vi lige kan få lidt her... Nej, deroppe vil jeg nok ikke lige op. Ja, det var mig. Ja, det... Er der ikke noget sted, hvor der ikke er så mange... Hvor der var måske en enkelt interne, man lige kan tage alene? Det er ikke kun, jeg skal... Jeg bliver targetet sygt meget, mand. Altså, det kommer og dræber mig. Ja, det er lige dit tag, der gør det, måske. Okay. Lad lige mig få ham der. Jeg er lige på streak. Og så dræber du mig! Jeg er lige på streak. Jeg er på 6. Tror du, det er Snapchat og streak, eller hvad? Nej, ikke sådan en streak. Altså sådan, hvor man tror, det var inden for 7 sekunder omkring til, i hvert fald. Har jeg også noget godt gear. Skal jeg ikke bruge sådan en Cooper Axe eller sådan noget? Har jeg? Det kan du godt tage med, i hvert fald. Smadrer den meget? Den burger gearet, i hvert fald. Og ja, jeg er også begyndt at streame sådan... En lille smule mere, end jeg har gjort i hvert fald, så der er mange nye, der er kommet i de streams. Det er egentlig super fedt. Så hold øje med YouTube-kanalen, hvis så, I også godt vil se streams. Okay, vi overlever lidt længere tid nu. Okay, jeg hopper. Hvor er du henne lige nu, så når jeg kan komme ind? Nede ved det der træ. Helt ned i enden? Ja. Oj, lad os se om vi kan få... der er en, der lige kommer og slår os med en økse, kan jeg snakke noget. Oj, så er jeg på 8. Kom. Der gik min styk simpelthen. Okay, jeg tror alle de der interne, de vil være oppe og takke dig også nu. Okay, ja. Okay, jeg er nede i ravinen i hvert fald. Ja, okay. Okay, jeg tænker lige, vi ligger svampe. Jeg har fortjent lidt mushrooms, nu i hvert fald. Jeg har sådan en Cooper Axe, den er altså bare flækker.
Hvor er du hen i ravinen? Jeg er nede i de ravinegange. Ej, så bliver jeg skudt ud af vandet. Jeg bliver skudt ud af vandet. Jeg mangler snart et nyt våben. Kom så. Bare ind her. Rick, bare syg mig ned i vandet. Kommer. Ej, okay. Vi overlod i et godt stik tid der. Okay, jeg havde simpelthen en dosør på 20. Nå, heldigvis at få alle de der mushrooms den. Dem tænker jeg måske godt lige kan gå op og sælge og se, hvor mange penge vi har tjent os. Men vi har også brugt et par pods, så... Ja. Yeah. Og der er shit, der broke min axe. Ja, den har jo ikke så meget ability, skal man lige tænke på. Jeg havde 18 eller sådan noget, tror jeg. Ja. Kan du komme ned i ravinen? Jeg er full EV, men jeg bruger den normal sword, så... Ja. Er du full EV? Nej, det kan jeg ikke lige huske. Altså med devs og sådan noget? Noget har jeg i hvert fald med devs. Nej. Anon! Yeah. Jeg har rundt ned til der lava, eller der var en. Jeg gik efter, så gik han derned, så følte jeg efter. Jeg tager et random tip og håber på, at jeg kommer ud af ravinen. Det gør jeg. Hvorhen er du i ravinen? Jeg løber, du ved, ved lavehullet, så jeg løber hen til en eller anden lille sø nu. Og der er to mand. Kan jeg tage dem? Okay, lavehullet. Okay, jeg har taget dem. Du ved, hvis okay. Du jumper lige ned. Nå, er du nede i lavehullet? Nej, ikke nede i lavehullet, du ved, bare fortsæt den vej. Nå, jeg ved, hvor du er. Jeg går bare flere. Men ja, vi kan også lige gå rundt og tage de her random keys, der er rundt om her, for der er tre gemt. Jeg kan ikke huske dem. Nej, det kan jeg. Ej, ja, de kommer alle, de... Kom nu. Jeg skal ikke dø med det her. Hvorhenne? Okay, region. Bare region. Ej, jeg så der en, der får så et heldigt random. Vil han team? Please sige, du vil team. Yes. Har du fået en teammate? Ja, han vil team med mig, ham her i hvert fald. Det var da en ny ting. Hey. Hvad? Hold. Hold hvad? Jamen, jeg synes faktisk, der er så mange, der har faktisk team med dig. Du sagde lige før recordingen, at der ikke er nogen, der giver team med dig, så... Det er der heller ikke. Nej, men... Ja. Kan vi ikke lige få den random key der lige der? Altså, får vi kun 100 på den. Oh my god. Ej, lad mig lige få den her fight, sådan for at komme ind og plante dig i fighten. Oh my god, nu er de tre mand på mig. Kom Stone Crusher, han hjælper lige. Okay, hvor er du henne lige nu? Det samme sted. Nå, dernede! Nu tror jeg godt, jeg gjorde det. Men så døde jeg. Okay, jeg kommer ned til dig nu. Skal jeg altså have et... nej. Ja, det der er det orange name til at kende. Jeg skal have et Mario Sword. Og vi tager et Luigi Sword. Stabilt, det er stabilt. Boost. Der er du han. Ja, det er ham der godt nok hjælper mig, men altså. Han hjælper mig også fint. Der han boost virkelig meget. Kom så. Yes, og ham der også. Hvor hele tiden de er tæt på at dræbe mig, det er de bare på en måde. Øj, der er det derfor jeg har råbt om hjælp så mange gange. Og der spørger vi dine sko så også. Så du får måske et problem. Ja, mit giver det. Nej. Det er også en rotte. Jeg skal væk. Ja, men hvis jeg var dig, ville jeg måske gå ned til venstre dernede. Ja, jeg er løbet ind i det små skagte eller sådan noget. Ja, yeah. Okay, han fandt mig sådan easy. Ja. Har du ikke overlevet et godt stik tid med? Jo. Rimelig easy. Jeg fik ham. Jeg troede lige, jeg dræbte ham der. Nej. Det ser ikke ud til, at vi lige kan... Nej, det blev dræbt. Jeg dræbte det også, Ronny. Ja. Jeg tænker lige... jeg tænker faktisk, skal vi slutte videoen af nu? Med en key? En key? Jo. Lad os lige tage en nemmere key her til sidst. Ja. Tag bare lige en af hver. Og så kom... nu kom jeg til... det var godt, du siger en af hver, Ronny. Jeg kom også til at købe en af hver. Ja. Kom så med det jackpot. Ja, jeg tror, jeg har fået den to eller tre gange på rekord herinde. Ej, 150 vinder. Kom så. Nå. Så jackpotten her. Jackpotten, kom så. Jackpot. Ja, det var så noget af det modsatte af jackpot, lad mig sige sådan. Jeg vandt 150. Ja. Nå.
Men jeg tror, vi takker af for nu. Så jeg vil sige mange gange tak, for at I har set mig i denne video. Husk med like, subscribe til kanalen. Gå ned og tjek Sparky Boy ud, som vil stå ned i beskrivelsen. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej.